Henrik Frimund Petersen er på vej hjem til sit nye intelligente hus. Det første møde med hjemmet er porten, der nemt og bekvemt åbnes med hjælp af iPhone. Alt på ejendommen, fra sikkerhed til indeklima og lys, styres af en mini-industri-PLC fra Vaco. Firmaet Kjærgaard tilbyder en intelligent huskontrolløsning med brug af industrikomponenter. Vi har fået et intelligent hus, og der har vi så stødt på Kjærgaard, som har lavet en løsning, som har første omgang lavet det til industrien, men som har fået det ned til et almindeligt parcelhus, hvor man kan sige, at man kan styre alting, både såvel når man er i huset, men også ude fra huset. Efter vi har fået lagt den her platform, nedgraderet den til et parcelhus, og det vi kalder boligstyring, og man kan bruge hele brugerfladen via en webbaseret brugerflade med sin iPad, sin iPhone, og forbrugeren selv kan nemt omprogrammere det. Hjemmekontrol, simulering, feriekalender og med varmestyring helt automatisk, og også kan se i Spanien med sin telefon og lige tjekke det op. Historien fortsætter ved hoveddøren, hvor det rette fingeraftryk giver uhindret adgang til huset og samtidig frakobler alarmen. Hvordan kan du styre anlægget? Jamen det kan jeg fra min PC eller hvilken som helst PC, og så kan jeg fra min smartphone eller min telefon, eller hvad man kalder det, det er jo også en computer. Så det styrer jeg helt, som jeg gerne vil. Så jeg spurgte programmøren af for Kjærgaard på et tidspunkt. Kan det lade sig gøre? Så siger han til mig, jamen der er sådan set ikke noget, der ikke kan lade sig gøre, så du skal bare sige til. Så det er bare et spørgsmål om, hvordan man får det programmeret, og der har vi jo fået lavet nogle løsninger med fingertots og døren lukker op og i, og hvem der har adgang til huset, og jeg kan se, hvem der sådan set er værd i huset, og der har min portstyring til porten, der kører op og i, og det tænder og slukker lyset, når man kører ind og ud af porten efter bestemte tidspunkter, som man har sat det til. Huset er et lavenergiklasse 1-hus, topisoleret med energiruder, sensorer, der automatisk tænder og slukker lyset efter behov, et ventilationsanlæg med varmegenindvinding, samt et jordvarmeanlæg. Det ene ting, der er sikkert, det er, at strøm bliver kun dyrere, og olie bliver også dyrere, så derfor har vi valgt olie fra. Vi har valgt jordvarme. Der har vi valgt et anlæg for os, hvor jeg har fået lavet nogle beregninger. Men som jeg kan se lige nu, så ser det ud til, at det bliver billigere end det, som er beregnet. Og så har vi lavet LED-løsninger med lys over det hele. Men programmerer systemet til, at der ikke er bevægelse i det rum, jamen så slukker det. Så vi får tændt og slukket på lys på de rigtige tidspunkter, hvor der er nogen i huset, hvor der er bevægelse i huset. Når der ikke er nogen i huset, så har vi ikke lys. Og her der kan jeg selv styre det, og det er ligegyldigt, om jeg er på ferie eller om... Ja, jeg er i huset, eller jeg er på mit arbejde.